Nytårsaften er et af årets mærkeligste højdepunkter. I morgen er der jo atterandag. Solen vil stå op på det sene tidspunkt, som hører årstiden til, og vejret vil næppe blive anderledes, end hvad den seneste vejrmelding lover os. Alligevel ser vi frem til denne aften som noget særligt, enten vi samles i glade venners lag, eller vi måske foretrækker at holde den i stille eftertanke. For denne aften er skelsættende. I morgen står vi pludselig i et helt nyt år 2008. I aften vil vi sige farvel til år 2006. Her i Danmark oplever mange af os i disse år gode tider med øget velstand, med optimisme og tryghed. Vi synes, at vi efterhånden er blevet dygtige til at indrette vort samfund, sådan at alle skal kunne få det mest nødvendige, i hvert fald når det gælder materielle goder. Vi er meget optaget af at opnå det perfekte, det gnidningsfri og behagelige liv. Landet skal være yndigt, men det må ikke lugte. Byen skal være fuld af liv, men den må ikke larme. Alle vores ønsker skulle gerne opfyldes, men det må ikke koste noget. Vi ser helst, at vort liv er fuldt af udfordringer, men de må endelig ikke blive for krævende eller medføre uberegnelige konsekvenser. Især de unge familier er hårdt spændt for. De har rygende travlt. De har høje ambitioner. De sætter sig store mål. Og mange ser dem også gå i opfyldelse. Måske i højere grad, end deres forældre og bedsteforældre nogensinde kunne gøre sig håb om. Men for nogle unge er det anderledes. De når måske ikke engang så langt, som at sætte sig noget mål. De er udenfor, endnu inden de rigtige får begyndt. Vi har et ansvar for hinanden. Det er et af de principper, vores samfund bygger på. Måske var vi bedre til at forstå det dengang, der var mindre at deles om. Nu er det så nemt at synes, at problemerne kan nogen andre tage sig af, blot de selv kommer videre. Så bliver vi chokerede, når vi hører om børn eller ældre mennesker, der vantrives, eller om unge mennesker, der ikke kan finde noget ståsted. Hvem har nu svigtet, spørger vi forarvet og ser os omkring. Det har vi egentlig selv. Vi skal også i det moderne, hurtige samfund kære os om andre. Vi bliver fattigere, hvis vi glemmer det. Og menneskelig fattigdom skulle nødig være prisen for materiel rigdom. Det rige samfund, som vi tilhører, med dets mange goder og den indarbejdede omsorg også for de svagere, tiltrækker mennesker, der kommer fra andre egne af verden, og som nærer de samme håb som vi. Et godt og virksomt liv med familie og venner, med glæde både i det nære og i fællesskabet. Det er ikke let for nogen at skulle lægge sin tilværelse om, sådan som det må ske, når man slår sig ned i et nyt land. Helt kan det ikke undgås, at der måske bliver set lidt skævt til den fremmede, som har andre skikke, en anden klædedragt, og som endnu ikke behersker sproget. Men det er helt nødvendigt, at man har et åbent sind og en vilje til at finde sig til rette.